Og vi tager lidt langt gennemsnit, fordi vi har set op med klude og tøj og hårene på brugt og opsiden, når vi ses, som vi tager til det her. Nå, det er jo et fiskehus. Det er jo noget bændet til, ikke? Jeg ved det ikke. Ja, fiskehus, det siger mig ikke noget, men jeg mener, det er nok rimeligt. Det er havn og sådan noget. Fiskehus, det er et fiskehus. Diamantbær. Jeg køber det der ål, som en pakke er væk. Du har set den. Den er jo væk på den. Jeg prøver på rugbrød. Vi kan bare se den på det. Ja, vi kan sagtens. Hvad skal jeg gøre? Nu vil jeg gå og se noget herfra. Ja. Enten raketter nu. Et 100 skuds hest bombardement. Den var 80 sekunder, tager det hele. Altså 1 minut, ja næsten 1,5 minut, ikke?